Mit navn det er Kent H. Lige nu går jeg rundt ude i min have, og jeg går og glæder mig rigtig meget til den 8. oktober. Der skal jeg til Marienlyst-centret i Odense og optræde sammen med Næs Gerlev og Co., Susanne Lana, Annette Klingenberg, Kisser og Søren, Fede Finn og Funny Boys. Det skal nok blive en rigtig god aften musikalsk. Derudover så er der en fantastisk dygtig kok, der laver maden til os den dag. Så en 3-retters menu, helt i topklasse. Så kan I ikke få det bedre. Der bliver også arrangeret ture fra Sjælland af med A-busserne, så har I lyst til at komme fra Sjælland til Marienlyst-centret den 8. oktober, så ring derover A-busserne. Jeg glæder mig også til at præsentere nogle af mine helt nye sange fra den CD, som jeg er ved at arbejde på lige i øjeblikket. Jeg glæder mig til at se jer alle sammen, og jeg håber, vi bliver rigtig mange, så vi kan gentage succesen til næste år. Marienlyst-centret 8. oktober i Odense. Vi ses.